starter med en flot udsigt ud over Gudhjem. Og starter på Brødregade, det der hedder restaurant Bakken. Og her bliver som håret klippet, og Larsen hedder han, og der var jo tatol. Og så kan jeg sige, nu kan jeg se, at der er kommet en bygning på. Der var elektriker i dengang jeg var håret. Og så har vi kramtisterne over til højre. Og der ligger Afhøjshotellet, og det er der Hotel Gudhjem. Og så har vi Terns Hotel over til venstre, det er blevet til i hvert fald. Og der har vi så tjek op mod det der i restaurant 37. Og så har vi Jansens Hotel i flere udgaver. Der gik jeg faktisk til noget, der hed Onkel Toms Klub, dengang jeg var herovre og boede i Gudhjem. Og sådan ser Jansens ud der med de der alterner, der bare på. Og det er bagsæderne af Jansens, hvis der er, man kan godt komme ind og se det her, faktisk. Og så er vi kommet næsten fra enden nu, Brødregade. Slipte lidt ud med Sankt Jørgens Gård, vandrehjemmet. Og så er det starten af Lykkegade, som var der pension Dana lå. Så er vi på vej ned mod Obogade og Fienhuset, og over til højre ligger det der i der restaurant 37. Og tjek op den gade, hvor jeg boede, Bryggerstræde. Ja, og så har vi det der store fientræde, som alle tjener, når jeg har været i Gudhjem i hvert fald. Og når vi kommer ind, tjekker vi op ad Åbogade. Og det huset der er til venstre der med stråtag, det blev revet ned i omkring 20. Og det er jo forsvundet der, kan I se. Så har vi indgangen til det der kirkestegne der. Det hedder Krogen, dengang jeg boede der. Og der tjekker vi ud mod Åbogade. Og så er vi kommet til udsigten ud af frod ind til Gudhjemhavn. Og oppe fra Åsen ned i Gudhjemhavn. Og det er Ingerhavn og Gudhjem og tjekker op på Åsen. Og der stod det jo Djælede Sil, som det hed dengang det. Piller sig ud af gernen. Og der tjener alle. Det er der, man tjener Gudhjems special. Og det er Café Klint, du kan se gavlen nu der, hvor båden ligger. Og så tjekker vi over mod Sankt Jørgens Gård igen, derovre til venstre. Og det er sådan, som man ser Sankt Jørgens Gård, når vi kommer med bussen for eksempel. Og der tårer man jo gerne førhen. Og der sidder de bag om det gamle Salsen hed dengang, hvor man leverede fisk. Og Gudhjem Røgeri, som det hedder i dag.
Der står det over under silet. Det er ude ved glasrøgeriet der. Og Mogens Persøbs, hvor Anna Mikkelsen boede, grønlandsfareren, har en sommerhus der. Og Nylandshyttan, en arkitekt, som flyttede til Gødhjem. Og der blev overordnet at se lyder på sorte øde, som led. Et batteri, kanonbatteri fra tid. Og så er vi kommet til Nordsørenham, yderfra. Og tjekker over mod Sørenne. Og det, ja, der løber jeg over lægen, som har røget. Og det er der, hvor man tjuber is i der, der videre lige over for Høstmuseet faktisk. Og der er man på vej ud mod Hestestenene. Og så slutter vi jo med et oversigtsbillede og gå hjem.